Halløjsa alle sammen, og velkommen herinde i det mystiske fængsel, hvor der sker skumle ting og sager, men hvor det jo også er jul. Ja, yeah, nemlig. Så i dag står den altså i julens tegn, og vi bruger ikke så meget tid, hvis overhovedet noget på det her, der foregår. Nej, det gør vi altså ikke. Min plan er lidt, at jeg vil lege lidt julemand i dag, og jeg ved, at Versinger han har foreslået, at man selv kunne melde sig ind til, at man gerne vil have gaver, men nej, det har jeg ikke tænkt mig. Jeg har sådan set bare tænkt mig at lege julemand. Så lad nu lige være med at skrive abuse og sådan noget ned i kommentarerne, fordi at jeg nu om et øjeblik vil gå rundt og dele et julegaver ud, og dermed som vagt gå ind i nogle celler, fordi at jeg har ikke tænkt mig at rense eller tage noget eller noget. Jeg har kun tænkt mig at være i gavehumør, nemlig. Og en af grundene til, at jeg har tænkt mig det, det er, at jeg har en masse ting liggende nede, som jeg er sikker på, at nogen gerne vil have. Men det er blevet den 25. december. Den her episode, den kommer ud første juledag, og jeg håber virkelig, at du har haft en mega fed juleaften, og har fået godt med mad og rigtig mange dejlige gaver. Yep. Jeg optager altså det er en lille smule før, det kan jeg lige så godt sige, så jeg ved ikke selv, om jeg overhovedet har fået nogle julegaver, men det håber jeg. Så i dag, der skal vi ikke, som vi plejer, ud og give på munden, men vi skal faktisk ud og dele gaver ud, så skal vi ikke bare stille og roligt se og komme i gang med det. Ja, det synes jeg næsten. Jeg ved ikke, om I kan huske, at jeg har jo, der er i hvert fald nogen, der har, jeg tror selv, jeg også har. Jeg har en hel del, poletter hernede, og det er til B-blokken. Jeg ved faktisk ikke, vi skal selvfølgelig, jeg kunne godt gå op i A, men det gør jeg ikke i dag. Jeg holder mig hernede i B, og så skal vi lige se, har vi nogen, som ikke er. Ja, vi har også nogen til C-blokken. Vi går også ned i i C-blokken. Vi tager lige og fyrer nogle af dem her af. Jeg er sikker på, at der er nogen, der godt kan bruge sådan en lille gave her, nemlig. Og jeg har ikke jeg har egentlig ikke sådan tænkt nærmere over, hvor det skulle være. Og det kan selvfølgelig godt være, at det bliver lidt farligt, og så kan det godt være, at jeg lige skal gøre det lidt usynligt måske. Nu må jeg lige se en gang, om jeg kan få lov og gøre det her, uden at blive hakket i stedet hele tiden. Ja, jeg må hellere tage sværet frem, fordi folk forstår det ikke altid helt. Se, der står nogen der. Skulle de ikke lige have nogle poletter, hva'? Jamen, det er Emil, han står lige der. Han ser slet ikke. Ja. Halløj. Sådan, der fik du lige et par poletter der. Ja, værsgo. Går du ned og spil glædelig jul? Glædelig jul, ja. Og du kan også lige få. Sådan der. Yes. Sådan der. Men lad os lige løbe herhen og kigge en gang. Og se, om der skulle være nogen her, der fortjener at få en polet. Jumo. Og officerer, hvis I kigger med her, så må I ikke bruge til noget. Åh, der er masser af ulovligheder her, hva'? Men det er slet ikke derfor, vi er her i dag. Vi er her for at se, om der har en ledig plads i hans kiste. Det har han sørme sig. Han får lige sådan et par stykker her. Yes. Hallo. Og vi lukker efter os pænt, fordi sådan er vi nemlig. Ja, vi er ikke for at lave ballade. Thorsen. Skal vi lige give Thorsen også? Vi giver lige Thorsen. Hvor kommer vi hen? Åh, der. Wow. Han ser ud til at være en rig gut, ham her. Det er Thorsen. Du får nok ikke helt så meget. Hold da, man. Så færdig han mangler der, hvis det ikke noget var. Du får kun to guldpoletter, fordi du ligner ikke en, der mangler noget. Er du holdt op, mand, med dia der, der er blevet brugt til den selve. Sådan der. Men vi skal nok andre steder hen end bare her. Lad os prøve at se en gang. Hold op, se, nu kommer de alle sammen ventende. Så, men jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan gå ned i nogle af gangene også. Det kunne være, at vi lige skulle. Ej, de ser ikke ud til at være i julehumør, dem der. Skal vi se her en gang. Vi løber lige hernede. Magne Manulen. Du skal også lige have besøg af julemanden. Har du slet ikke nogen kister? Åh, der var noget kiste derovre. Der var faktisk rimelig meget af den kiste der. Du får lige sådan en stak her, ikke? Yes. Og skal vi give dig sådan en stak også? Ja. Sådan der. Og nu ved jeg tror faktisk, at jeg kender en, der bor et eller andet sted her nu. Jeg skal lige se en gang.
der er en, der har åbnet døren. Han er simpelthen... Nå, hold da op, det var meget kompliceret det her, var at komme herind. Ja, du får også lige, fordi jeg har masser af billetter, som I nok kan se, ikke? Sådan der. Jeg tror også, vi deler nogen. Ham der, han ser flink ud. Og han får også lige sådan der. Værsgo, glædelig jul. Sådan der. Jeg skal lige se, om ham Wagner, han bor hernede stadigvæk, eller jeg husker forkert. Ikke her. Hvad skal vi sige til vodka-drengen? Sikke navn. Vodka-drengen. Skal vi lige se? Vodka-drengen. Du kunne også godt lige bruge nogle poletter her. Ja, du får lige sådan en, og sådan en, og sådan en. Yes, så tager vi lige og smider dem ned her, så er de lige ved hånden. Sådan der. Og vi lukker efter os. Der skal ikke være nogen, der kommer og siger, at vi har glemt at lukke efter os. Nej. Skal vi løbe videre her? Nemlig. Så må man se, om folk kan være heldige at lige få en lille gave her. Men jeg løber lige hernede igen, fordi jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at give min ven, hvis han er hernede. Wagner. Her, Wagner. Dig har jeg været efter, men det er den søde juletid, og jeg ved, at du er altid fattig, fordi du er simpelthen klaphat. Jeg mener, du er lidt uheldig. Så kan vi ikke åbne kisten, eller hvad? Hvorfor kan jeg ikke åbne din kiste? Sådan der. Ja. Okay, der har vi noget der. Han får altså lige en ordentlig håndfuld her, fordi... Fik vi den? Nej, den er væk. Det er bare ærgerligt varmt. Du må pynte op igen bagefter. Det er sådan, at det er bare... Så, den der. Jeg tror, Wagner.dk, som jo også laver YouTube, og som jeg klar kan anbefale. Hvis I gerne vil have noget at grine af, ikke også? Så skal I bare gå ind og se hans videoer, fordi han er... Så kan I opføre ordentligt. Det er juletid. Men vi skal ikke blive ved med at være på portal 5. Vi går ind i nogle af de andre portaler også. Vi tager chancen. Og så tager vi lige og ser portal nummer 2 måske. Nemlig, og så løber vi helt ned på. Sådan der. Ej, jeg har fået venner efter mig nu. Sådan der, jeg skal være lidt hurtig. Kan vi åbne noget her? Hvad er det for en celle her, hvor man ikke kan komme nogen steder? Okay, hvorfor har du, hvad hedder det, ikke nogen indgang? Så vil du smadre den hver gang, eller hvad? Nej, det kan vi vel også godt gøre. Sådan der. Det kan vi godt. Så kan vi lige tage og bytte rundt. Sådan der, så kan vi rydde op efter os. Du har altså ikke, særlig meget plads herinde til at modtage gaver, men det har du måske hernede. Mm-hmm. Vi kigger lige. Oh, der var plads til gaver der. Sådan der. Får du også lige nogle poletter der, hva'? Så. Og jeg vil lige sige, at med undtagelse lige af Wagner, ikke også? Så kender jeg altså ikke nogen af de her mennesker, der er holdt til her. Vi sætter lige den her op igen. Kan vi gøre det? Sådan der, det kunne vi godt. Ja, nu må I godt lige gå lidt af vejen. Sådan. Jetkit. Hvad var det, du hed herovre? Det var Aquarius.dk. Yes. Psykoanalyst. Fedt navn. Du skal simpelthen, bare fordi du har sådan et fedt navn, så bliver jeg simpelthen nødt til lige at gå ind og se, om jeg ikke lige kan give dig en gave også. Du har også en kiste stående der. Ja, nu begynder vi at nærme os. Jeg tror, at de sidste gaver, dem deler vi ud oppe i spawn. Men jeg tror lige... jeg venter lige et øjeblik, kan jeg se, fordi Godfather, han, og jeg gider simpelthen ikke PvP lige nu, det er ikke derfor, jeg er her. Så vi tager lige og gør sådan her, og så får jeg lige fragtet mig sikkert op, jeg skal også have noget at spise, op i spawn, og så vi ses om et øjeblik. Jeg er tilbage igen, og som I kan se, og jeg har ikke fået buffet op, kan jeg se, det må jeg heller lige gøre, hvis der nu kommer en igen, som ikke helt har forstået. Jeg prøvede at skrive til folk, at de lige skulle lade mig være, sådan der, og vi smider lige et par poletter her, ikke? Fordi nu lader vi det lige regne med lidt gaver. Sådan der. Jeg ved godt, at der et eller andet sted er en, hvad hedder det, en... Der var en i Iron Gear, hva'? Jamen, glædelig jul. Glædelig jul. Sia Monk synes ikke, at det skulle være en glædelig jul. Jeg ved godt, at der et eller andet sted er en poletmaskine. Sådan der. Får vi lige delt ud her. Sådan der. Glædelig jul alle sammen. Ja, glædelig jul.
Sådan der. Så fik vi delt dem ud, hva'? Yes, det var meget fedt. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at jeg kan gave ud, faktisk. Normalt så kender I mig som ham, den barske vagt, der bare nakker jer og smider jer i fængsel, hvis det er, at der er problemer med jer. Men det er faktisk også meget hyggeligt lige at få lov til at bare gå rundt og dele gave ud. Det kunne selvfølgelig være, at jeg bare skulle beholde min gear på. Det tror jeg ikke, der vil have været nogen problemer med i dag, da jeg ikke har tænkt mig at tjæle nogen. Men bare for, at der ikke er nogen, som begynder at skrige op om alt muligt, så gør vi det helt legit, og har det i hvert fald det rigtige tøj på. Det rigtige armor hedder det. Lad os lige se, om vi har nogle flere gaver hernede, for vi skal, nu skal vi se. Sådan der, og der har vi C, og jeg er faktisk lidt i tvivl om dem her, der ikke står noget på, hvad de kan bruges til. Det her, det er højst sandsynligt nogen, jeg har fået på et eller andet tidspunkt. Det bliver faktisk meget. Men ellers har jeg nogle kits, og dem tager vi dernede i C, fordi så får vi B. Så tager vi kitsen ned i, hvad hedder det, i C, og så har vi endnu flere poletter, endnu flere gaver, vi kan give ud. Yes! Ja. Så vi warper lige en tur dernede. Bup, ned i C. Godt. Og vi tager lige sværet frem. Bum. Så, for der er faktisk, selvom, men det er nok fordi, der er nogen, der er begyndt at have juleferie, fordi vi er faktisk rimelig mange på det her tidspunkt her. Og det er sådan lidt mærkeligt, når det nu er her. Der står vist en i noget ulovligt. Det er ikke skilt. Ja, du har jo, men det er ikke det, jeg er her for. Kan jeg tage det her, fordi det ville bare være mega fedt. Ja, det kunne jeg. Og hvor har vi det andet kit hen? Det har vi herinde. Sådan der. Derop, jeg skal tage. Sådan, det er jo ikke fordi, jeg mangler ikke penge overhovedet. Ja, vi fik, hold op, vi fik en del poletter ud af det her. Sådan der. Så fik I lige lidt poletter der, eller hvad? Tror jeg nok, I gjorde. Så. Nå, det er nok, så kunne jeg nok have taget de andre med også. Yes. Lad os bare lige. Der blev vi lige sat tilbage til start der. Det er nok min computer, der mangler RAM. Skal vi ikke lige dele lidt ud til dem her også? Sådan der. Whoop-ti. Sådan der, Jakob og Sonny og Emil. Men det er ikke bare, det skal ikke bare være jer, der står her ved sprogen. Vi skal ud i nogle celler også her. Lad os tage og løbe herop og se en gang. Sådan der. I kommer ikke med ind. Jeg fik ikke se, hvem det var, der boede herinde. Men jeg kigger lige ned. Der er ulovligheder her. Så ved jeg det, hvis jeg skal være vagt. Jeg kan ikke. Bare rolig, venner. Hvis jeg har set noget ulovligt. For det første bliver det ikke rapporteret videre. Jonsa 123. Og Mile. Og vi løber lige lidt videre. Vi løber lige lidt videre herned. Project 4. Jeg skal også lige sikre mig, at der er noget tilbage. Hvor der har vi døren. Yes, Project 4. Jeg håber, du har en kiste et eller andet sted. Det havde du dernede, faktisk. Okay, du har din kiste her. Og du havde lidt poletter, hva'? Du har ikke plads til så mange, så du får bare en enkelt. Beklager. Men der var ikke plads til mere. Skal vi se en gang her. Besiri Gamer, han har kun en dag tilbage. Det tør jeg næsten ikke. En dag. Vi vil gerne have nogen. Det har jeg faktisk glemt lidt, da jeg delte ud til de andre. Jeg skulle lige have tjekket dage. Lad os kigge her. Det er sikkert ens. Der er svært, men det er lige en af en, der godt kunne bruge lidt poletter her. Sådan der. Yes. Men vi må hellere løbe videre. Julemanden, han kan jo ikke nøjes med en blok. Vi har, jeg tror, vi deler resten af diamantpoletterne ud, og så smider vi resten væk, deler vi dem ud ned ved Danske Spil. Skulle vi ikke gøre det? Hvad med gang nummer 3 her? Har vi nogen her? Panda Gamer, det navn siger mig et eller andet, men jeg er ikke sikker på, om det er. Ej, gå nu ud. Gå ud. Sådan der. Altså, det gider jeg ikke. Jeg har ikke tænkt mig at gale nogen, og Panda Gamer, han ligner egentlig godt kunne bruge på et poletter her, ja. Så vi lukker lige efter os. Så har vi nogen herovre. Mor. Mustard Gaming her. Skal vi se ved Mustard Gaming? Vi lukker lige efter, så vi får nogenlunde i fred. Mustard Gaming, han kunne også godt lige bruge et par poletter. Og
Så har vi en polet tilbage. Hvem skal vi give til den? Den giver vi til Virk 531. Glædelig jul til dig lige om øjeblik. Du får lige den sidste polet her. Sådan der. Så må vi se, og hvor mange der egentlig ser min video og finder ud af, at de har fået poletter. Og så tager vi lige resten her. Kan vi gøre sådan her? Det kunne vi godt. Yes. Hvor er vi henne nu? Nu skal det danske spil, det her. Sådan der. Har vi nogen? Ja, vi har nogen her. Glædelig jul. Og glædelig jul. De ser slet ingenting. De er halvblinde, dem her. Du ser ikke, at jeg smider en polet til dig. Sådan der, glædelig jul. Lad nu være med at stjæle fra hinanden, den mand i is. Sådan der. Og så har vi tre poletter tilbage her. Tre poletter. Der er ikke så mange her, faktisk. Skal vi se, er der nogen hernede, som ikke har fået noget? Ja, det er der. Sådan der. En til dig. Og du løb bare forbi. Yes. Du ser AFK-agtig ud. Okay. Du får så ikke nogen. Du skulle have haft, men det fik du ikke. Sådan der. Urban. Og så har vi... De ligner nogen, der er lidt AFK, ikke? Skal vi finde... Vi har en polet tilbage. Og det blev ikke dig, King, fordi du slog på mig. Det var ikke julens ånd. Sådan der. Sådan, Emil. Du havde vist egentlig fået. Det tror jeg faktisk var lige de poletter, vi havde her. Jeg vil se nu her, om Elien og Værsinger måske er på. Fordi så kunne jeg da godt tænke mig lige at ønske dem en glædelig jul. Hvad er det her for noget skram, jeg lige pludselig løber? Jern og... Nå, det er jo selvfølgelig for alle de her kits, jeg har taget. Jeg tænkte lige, det var da mærkeligt. Sådan der. Sådan. Og jeg kunne være, at jeg lige skal reparere mit udstyr inden. Det er altid en god, altid, som vagt, altid sørge for, at ens ting er repareret. Ja, så tager vi lige at skifte over igen. Det er ikke der. Og vi spiser lige en gang kylling her. Der er ikke al juleanden, den er simpelthen spist. Men jeg drøner ned i... Eller op, eller ned, eller hvad det nu er. I B. Jo, det var ikke den vej ud. Og så ser vi lige, om der er flere. Det kunne være, jeg skulle måske være. Det kan være, jeg lige tjekker, om der er nogle vagter, der skal have gaver også. Og så er jeg tilbage lige om øjeblik. Og jeg er tilbage igen. Og ved hvad, jeg bestemmer for, at vi tager også lige en tur hernede hos mine vagtkollegaer. Det bliver så dem. Det bliver dem i B, fordi at jeg overgår ikke. Jeg magter ikke at tage C igen. Nej, der er simpelthen for langt. Men lad os lige starte en gang. Maja, 7134. Du har kister i hvert fald. Så jeg tror også, du har plads til at få et par poletter. Ja, du får også lige sådan en der. Ja. Sådan der. Glædelig jul. Glædelig jul, Maja. Så kan du lige spille dem op. Vind. Skal vi give vinden en? Jeg tror faktisk ikke, han har nogen kister. Jo, skal vi... Nej, jeg gider ikke give vind. Han er officer, han har masser af penge, ja, og så vidt jeg husker, har han millioner af penge. Det giver ikke rigtig nogen mening. Jeg vil hellere give det til nogen, som måske rent faktisk mangler. Benjamin, du skal da lige have et par stykker også. Yes. Nej, vi giver dig to. Der er mange tomme vagtceller her. Jeg tror også, der er en del vagter, der er ranket op til A. Det kunne selvfølgelig også være, at vi lige skulle drøne derop, men jeg har ikke så mange A-poletter. Skralde G. Og lad os se, og Senslap, og Siamonk, og Little Lean, de officerer, de kan jeg rense af. Og Malicious Bird, jeg har ingen idé om, hvem Malicious Bird er. Jeg tror aldrig, jeg har set Malicious Bird. Vi tager lige og giver Malicious Bird. Dig kender jeg ikke, så du får lige to. To venskabspoletter, og Little Lean, og Senslap. Senslap, han er også vagt, ikke? Og han er også vagt, han får lige en enkelt her. Det er ikke, men det er tanken, der tæller, det skal man huske. Og så går vi herind, og så giver vi den sidste polet ud. Du havde lidt i forvejen, nu har du en til, yep. Jeg tror faktisk, Senslap, han har været en flink fyr og give mig nogle ting i starten. Og Skralde G, kan jeg slet ikke huske. Nå, men jeg prøver at se, om jeg kan få fat på Elin og Værsinger. Og ellers, så er det bare ærgerligt.
Så skal vi ikke sige, at vi ses om et øjeblik. Sådan, jeg har hørt, at Indien skulle være på nu, og jeg tror altså lige, at jeg vil tage ned og se, hvordan det går nede i hans celle. Så der er jo ikke så langt. Og han skulle have fået en af den mega fed celle jo. Han har flyttet dernede fra og herover til. Så lad os lige komme over og se. Vi skal lige have det derfra der. Sådan der. Jeg synes, han lugter. Der lugter et eller andet. Der lugter røg. Jeg synes, jeg kan høre flammer. Kan I høre flammer også? Hvorfor står døren åben ind til Indiens celle? Hvad sker der? Ej, der er ild! El, er du der? Er du okay, El? El! Ej, det er en katastrofe, det her. El! Ej, jeg må ud af her hjælp. Jeg må simpelthen ud af her hjælp.